Jeg tror, han kommer i at fight, men lad os se. Han får lov at fortsætte indtil videre. Oskarsson lægger det i kassen. Flaget er i vejret. Ja, han ved det også selv. Der viser han noget af det, vi gerne vil se fra ham. Lad mig sige det, vi forlanger. Ups, gik lige den der. Den er mere spidsen, men lige skulle tro. Først så den ganske stor ud. Ja, han tager sig også lige tørret nu, Jakob Kjellet. Den bliver lige kigget igennem. Ja, bud fra... Den så altså ikke umiddelbart lige ud til at være det alligevel. Ja, virkelig fik ild i sin karriere og fandt sig selv som en angriber, der kunne i sæsonen efter gå ind og gøre sig gældende for FC København. Nu har han scoret her igen. Og det er for FCK, der kommer på 1-0. Direkte op til Oskarsson, der for tredje gang i sæsonen scorer i Superligaen for femte gang i alt i den her sæson for FC København. Han vil være topscorer. Han er godt i gang med at bevise, at der er grundlag for den. Så har de et par pokaltriumfer mod dem. Den ene var en semifinal, hvor de tabte samlet. Her kommer Oskarsson igen. Ikke offside. Oskarsson løfter den i kassen. Det er hammerende elegant og lækkert, men flaget er i vejret på ny. Det er debut for Sønderjyske. Og så vil FC Københavns fans jo selvfølgelig også vide, at han for mange år siden har spillet for dem. Elionussi stikker afsted. Ikke offside i første omgang. Han har Solas på ryggen. Sætter ham, men sætter ikke den helt kolde målmand Busk, som starter med en redning. Ja, flaget kommer så også op efterfølgende, og så må vi efterfølgende. Madsen. Elias Ashouri. Elionussi er fuldstændig fri herovre. Elionussi. Den her gang afgør han det heller ikke. Det heller ikke. Den er ikke. Og så kommer Madsen. Og til allersidst, Stolpe i vejen igen. Og den der, den kommer så til allersidst. Stolperne og offsiderne har været imod dem. Elionussi kigger ud på linjedommeren. Hvad med den her? Nej, flaget bliver nede. Og FC København er på vej mod en 2-0-sejr. Og førstepladsen i Superligaen. De har virkelig haft mange modstandere. Træværk, linjedommer, Sønderjyskes til tider vaklende defensiv. Men her fik de gennembruddet og 2-0. Ja, men vi kan ikke rigtig sige, at der er noget af det, der har været unfair, fordi de har altså været gode nok alle de mål, de har scoret, som bedømt og fight. Der er ikke at fight i den her i første omgang, og det er der jo selvfølgelig heller ikke her. Der er allerede i gang med at kigge ud på linjedommeren. Elionussi, og så vågner han pludselig op. Og der er et langt blik ud mod Victor Skytte derude. Og jeg tror også, de udveksler et lille smil. Ja, der er ikke nogen chance der for Jakob Busk i kassen der. Den må han bare kigge efter. Det er meget godt fræset ind. Ja, det er det faktisk. Det er